er der blevet tid til TV2-sporten. Velkommen til. B1909 skal have en ny fodboldtræner. Det bliver John Andersen, og derfor har jeg inviteret John Andersen her i studiet. Velkommen til, John. Tak. Du er ikke ny i B1909. Hvis jeg sådan ser din biografi omkring fodboldlivet, så har du jo været omkring B1909 en del år, så derfor er det vel egentlig på en måde rigtig rart at komme tilbage til nierne. Ja, jeg glæder mig rigtig meget, og jeg er allerede begyndt at komme i klubben. Jeg har været over at se nogle træninger, jeg har været til masser af møder, så jeg glæder mig til at starte i 1909. Ja. Hvorfor blev det B1909? For du har jo haft stor succes i Lysing i Aarhus. Ja, det har jeg, men den transport, jeg har haft, nu har jeg været 3 år i Vejle, jeg har været 1 år i Lysing, og jeg har brugt rigtig meget tid på motorvejen, og så gjorde det lidt op med mig selv i forhold til min familie, mine børn og børnebørn. Jeg vil være lidt med i Odense, så jeg sagde faktisk op for 2 måneder siden i Lysing, og gør selvfølgelig det færdigt, vi er ved at rykke op. Og så snakkede jeg med 1909, og jeg glæder mig til at vende tilbage til min gamle klub. Ja. Det vender vi også tilbage til, den her udsendelse, hvilke forventninger du har til 1909. Ja. Men det har vel været et langt fodboldliv for dit vedkommende. Du kom vel i gang med at spille fodbold ret tidligt? Ja, det gjorde jeg. Jeg startede jo allerede som en 5-årig, der blev jeg meldt ind i Bolbro Boldklub. Det skulle egentlig have været 1913, men... Nå, hvorfor blev det så Bolbro? Jamen, det gjorde det, fordi dengang der startede man jo op med at træne i klubtrøjen, og så havde en søvig faster, som havde været nede og købe en klubtrøje til mig, og det var så en Bolbro-trøje, hun havde købt. Så jeg blev sendt med i Bolbro Boldklub og træne. Så, ja. Og så det blev min første klub. Og dengang, der lå Bolbro og Bønder 13, ikke langt fra. Nej, det var lige hen over broen, så havde jeg været over på ved de blå, men det blev Bolbro Boldklub et par år der. Hvordan var den så tid der, da du startede i Bolbro og så Bønder 13? Jamen, det var en fantastisk tid. Jeg kan huske, at vi havde en legendarisk træner, som var formand i rigtig mange år i Bolbro, og stadigvæk kommer i klubben Leif Eriksen. Mm. Og han var dygtig, han var god til os børn, og vi havde et fantastisk sammenhold. Jeg snakkede jo stadigvæk med mange af de der unge drenge, jeg var sammen med dengang. Ja. Så. Men du var jo ikke der i 13 år OKS hele ungdomstiden. Du kom til OKS på et tidspunkt. Ja, det gjorde jeg. Hvorfor? Jamen, det gjorde jeg, fordi jeg gik på arbejdsskolen, og der havde vi et fantastisk skole, fodboldhold. Og der var rigtig mange fra OKS og OB dengang, og vi vandt jo ekstrabladet skoleturnering 2 år i streg. Så var det nærliggende, at jeg tog ned på OKS, og så begyndte at træne op der. Mm-hmm. Så. Og det gik rigtig godt? Det gjorde det. Jeg spillede et helt eller 2 år som junior, og så sidste andet års junior, der blev jeg så rykket op som på førsteholdet ved Roald Poulsen. Altså først senior? Ja, første senior. Altså andet års junior, så er man i hvert fald højst 16 år. Ja. Var det ikke hårdt at komme op som 16-årig op og skulle spille seniorbold? Nej, jeg blev rykket lidt op, fordi at jeg var en lidt hård hund dengang. Jeg var ikke så stor, men jeg var stærk, robust og lynende hurtig, så jeg fandt mig godt i seniorfodbolden. Så det var ikke sådan noget med, at du var bange og ængstelig, at nu kom der lige en fysisk hård takling? Nej, tværtimod, så var Roald hen ved mig flere gange, så jeg lige skulle dæmpe spillet lidt. Ah, okay. Ja. Hvad niveau sprang du ind på OKS-holdet? Var det Danmarks eller 3. division eller hvad? De lå i 3. division dengang. Der var kun 3 rækker, de 3. første, 2. og 3. division. Ja. Så jeg røg direkte i 3. division. Jeg sad godt nok på bænken i et helt år sammen med Per Landfeldt for KFUM. Mm. Men det, dengang der brokkede man sig ikke, var man bare stolt over at være med. Så jeg kom ind og fik masser af kampe i 3. division dengang. Ja. Du har scoret rigtig mange mål i mange forskellige klubber. Ja. Var det også målsøgende arbejde, du stod for allerede der i din ungdomsår, da du ligesom debuterede på et seniorhold? Det var også angriber? Ja, det var det. Jeg levede af, og jeg levede under for at lave mål dengang, så... Dengang der var det Johnny Andersen, som spillede, som vi har hentet i OB, som var topscorer, lige da jeg kom. Og der gik jo ikke ret lang tid, så havde vi en kæmpe konkurrence op foran. Og jeg lærte utrolig meget af Johnny Andersen. Så ja, jeg hentede ham jo allerede den første sommer, var topscorer derfra, og så de næste par sæsoner foran. Ja, selvom du kun var 16, 17, ja. 18, 19 år, de der 3 år, der blev du faktisk topscorer i klubben. Ja, det gjorde jeg. Og du har scoret mange mål i din karriere. Hvad er hemmeligheden bag at være god til at finde vej til netmaskerne? Jamen det tror jeg ikke. Jeg tror godt, man kan lære folk at lave mange mål. Men jeg tænker bare, at den her målnæse, det er jo noget, der er medfødt. Altså hvis du tænker på nogle af de rigtig store stjerner, så videre, de står jo bare de rigtige steder på det rigtige tidspunkt. Og det er en evne, man... Den sidste evne, det her med, at man scorer over de her 15-16 mål per sæson, altså dem, der laver 25 mål per sæson,
det kan man ikke lære folk. Altså, det er en evne, man har til at stå i det rigtige sted. Nu var jeg utrolig hurtig dengang, så jeg skulle bare have en lang stikning, så var jeg sendt afsted. Så ja. Dem skulle jeg mange mål på. Og så var der så nogen, der fik øje på dig i OKS? Ja. Hvad sker der med din karriere? Det var Jack Johnson, han hentede mig i OKS. Vi lå godt nok med OKS til at rykke op på det tidspunkt, så Roald han var ikke helt tilfreds med, at jeg skiftede. Men 1909, de lå i det, der her Superligaen i dag, så det var stort for mig at komme tilbage, eller ikke komme tilbage, men komme ud til det røde og spille, som spillede de her kæmpe store lokalopgør med OB på det tidspunkt. Så Jack han hentede mig. Og han fik vel også god betydning for dig? Ja, det gjorde han. Jeg kendte jo Jack Johnson rigtig godt på det tidspunkt. Han havde jo skaffet lejlighed til min far og mor, dengang at de skulle have mig. Min far skulle skifte fra Odense KFM til 1913, hvor Jack var træner dengang i starten af 60'erne. Og der skaffede han så lejlighed til min far og min mor, fordi at de skulle have mig. Så han havde set, at jeg havde et godt bindarbejde, da jeg lå i vuggen. Det sagde han i hvert fald, det vi snakkede sammen. men det var vel også en rigtig god tid, at du havde der i 9'erne under Jack Johnson. Fantastiske år. Det, jeg glemmer dem aldrig. Altså, vi spillede 4 eller 5 kæmpe store lokalopgaver med OB med over 20.000 på lægterne. Så jamen, jeg glemmer aldrig den 10-1909, det gør jeg ikke. Og også det at få lov til at komme med op i landets bedste række. Ja, det var stort. Det var det. Jeg var topscorer fra 81 til 84, alle 4 år, der var jeg topscorer i 1909. Fantastisk. Jeg blev godt nok kun årsspiller 3 gange i streg, fordi Lennart Simonsen her var en seriøs midtstopper i 1909 dengang, så de stemte på ham hver eneste gang. Men det var vel også et legendarisk hold der i 1909 på det tidspunkt, hvor du var? Ja, det var det. Det var spiller, man aldrig glemmer. John Fraser, Jesper Pedersen, Lennart Simonsen, Søren Stengsen og Torben Conradsen. Og der var kæmpe stjerner, der var i 1909 dengang, så jeg, jamen, det var det, jeg fik hår på brystet som fodboldspiller. Det var det virkelig. Du scorede mange mål. Nu er du også på et tidspunkt at blive topscorer i Danmark, eller i den række, du nu spillede i? Ja, det gjorde jeg. Jeg kan ikke huske, hvilket år i 80'erne det var, men jeg scorede et år, der scorede 28 kasser i Danmarksturneringen. Mm-hmm. Og ikke et af dem var på straffespark, så det var. Jeg fik også BT's den gyldne bold på det tidspunkt, for at score 4 hat-tricks på en halv sæson. Men udover at Jack Johnson hentede dig til 9'erne og i den der periode, så trænede du også under Allan Michaelsen og Peter Dahl? Ja, efter vi havde haft Jack Johnson, der fik vi jo Peter Dahl, og det var en dygtig københavnerdreng, der kom ind med nogle helt nye ting i forhold til, hvordan Jack han trænede os. Så jeg har haft nogle legendariske trænere i 1909. Mm. Jeg havde blandt andet også, da jeg kom tilbage i 93 til 1909, der havde jeg Flemming Nielsen som træner. Så jeg har haft dygtige trænere i 1909. Ja. Men der sker jo et stort skift i din fodboldkarriere, efter du har været i 9'erne der 4 år. Ja. Der kommer du til tysk fodbold, Oberhausen. Ja. Hvordan kommer det i stand? Jamen det kommer i stand ved, at der er jo altid pud på en spiller, som laver mange mål. Så jeg var nede og spille nogle kampe i Europa, som Peter Dahl han havde. Det var sådan, der var forskellige. Der var kampe i Italien, der var kampe i England, der var kampe i Tyskland, hvor alle de bedste talenter i verden, de kunne byde sig til. Og der havde Peter Dahl så anbefalt mig. Og der var jeg nede og spille en kamp i Italien, hvor vi spiller 3-3 med et europæisk hold mod et sydamerikansk hold, hvor jeg scorede alle 3 mål, og der var jeg så ved at blive solgt til Verona dengang. Men ugen efter var jeg så i Tyskland og spille en kamp mellem Rot-Weiss Essen og Rot-Weiss Oberhausen, og så endte det så med, og der spillede jeg for Rot-Weiss Essen, fordi det var dem, der vi havde mig. Mm-hmm. Det endte så med, at skrev kontrakt med Rot-Weiss Oberhausen. Ja. Det lå i anden bundesliga. Okay. Men det var det stort spring for dig? Også jeg tænker på sprogbarriere og så videre? Nej, sprog det havde jeg ikke problemer med, men det var et kæmpe spring, sådan rent mentalt at skifte til tysk fodbold. Det var meget, meget hårdt. Altså, de gik jo 3 kvarter før træningen gik i gang, og så startede de med at selvtræne alle sammen. Og da de var færdige med at selvtræne, der troede jeg, at vi var færdige med at træne, men der tog vi faktisk først i gang med at træne. Så det var en total omvæltning mentalt for mig. Men jeg mener også, jeg kan huske, at da du var i tysk fodbold, så var der også en afstikker i England, Wolverhampton. Ja, det var. Jeg var 6 måneder i Wolverhampton, hvor jeg fik desværre en alvorlig lyssynsskade lige da jeg kom afsted. Så jeg var faktisk i Wolverhampton i 6 måneder, hvor jeg uden at spille en fodboldkamp. Mm-hmm. Så men der havde jeg også den legendariske træner, Tommy Doherty, i de 6 måneder, som jeg lærte utrolig meget af.
Men det var igen en helt anden mental indstilling, de havde i England i forhold til fodbold, selvom de lå i anden bedste liga dengang. Ja. Du vender tilbage til dansk fodbold og ja. AGF som ja. Fuldtidsprofessionel efter et par år i ja. Udlandet. Hvorfor hjem til Danmark? Jamen det var... både AGF og Brøndby havde været i Tyskland og se mig spille nogle gange, og jeg havde møder med begge to. Og AGF de var lige blevet Danmarksmester i 85 eller 86 var det. Mm-hmm. Og så tænkte jeg, okay, så vælger jeg AGF, fordi der var kortere til Odense for AGF end for Brøndby. Og dengang der skulle man med færgen over. Og så vælger jeg så AGF, og så endte jeg så med, at Brøndby blev Danmarksmester de næste 3-4 år i streg, så jeg skulle nok have valgt anderledes. Ja. Men jeg kom heller ikke til at spille ret meget i AGF, fordi min lystenskab, som jeg havde på det tidspunkt, den blev ved med at bryde op. Så vi valgte på det tidspunkt, at jeg havde været 6 måneder i AGF for at rejse hjem til OKS. Og jeg fik en berømt kick som træner, kan jeg huske. Ja, det er rigtigt. Ja. Men der er noget, du vel også har fået nogle gode oplevelser ved, at du vendte tilbage som målskytten, og du ligesom kom lidt over skaden. Ja, det startede faktisk fra dag 1. Jeg kan huske, at da jeg kom hjem til OKS, der fik jeg allerede min første kamp 2 dage efter i Helsingør, hvor jeg scorede begge målene. Og så havde jeg en rigtig god tid i OKS, det må jeg ja. Og du må jo også trække en kamp frem, som blev vundet med 1-0 af OKS ind i parken mod KB. Ja, altså det er den sidste kamp, der bliver spillet i parken, inden den bliver bygget om. Der vinder vi 1-0 over KB, og jeg scorede selvfølgelig sejrsmålet. Og jamen, det var en fantastisk oplevelse, det var det. Ja. Efter OKS-tiden, så vender du tilbage til 9'erne? Ja, det gør jeg. Jeg tager lige en kort afstikker som spillende assistenttræner i 1909. I Superligaen. Men det er vel på et tidspunkt, hvor nierne er lidt i knæ? Ja, de ligger i bunden af rækken og kæmper lidt for at undgå nedrykning. Og så det var Per Thorvald Persen, der var træner dengang, og så Jens Olsen var assistenttræner. Og så ringte de til mig og spurgte, om jeg kunne tænke mig at komme ud og hjælpe dem lidt. Både som spiller, og så også byde ind med nogle ting som træner, for eksempel. Og det med at være spillende assistenttræner, det var jo også ligesom det, der gjorde, at du begyndte at gå træner. Ja, det var det, jeg egentlig fik sparket og gejsten til at blive træner. Det var, jeg var med på alle de her forskellige møder, vi havde, både inden træning og inden kamp, og var med til at tage nogle beslutninger. Så det tændte mig lidt som træner. Ja. Ja. Men det var jo noget, der springer og spille divisionsfodbold og var topscoren og tit med i top 3 af danske fodboldspillere med hensyn til at være målscorer, og så lige pludselig skulle være træner for Lundes kvindehold. Ja, det var det, men altså jamen der var det lige brændt for, og begge mine døtre, de spillede jo det ude, så jeg tænkte, altså lige starten, da jeg skulle lige have lidt hår på brystet i forhold til at være træner, så jeg startede lidt i det små, må jeg sige. Men det blev da en voldsom succes, at du fik ud i Lunde. Ja, det var det, vi rykkede fra C1 helt op i første division, så det var... Ja, det var en stor succes. Det var også noget med, at I nu er blevet dansk mester inden for Danmarks fodbold. Ja, det var dengang, at Danmarks fodbold mødte hinanden om Danmarks mesterskab. Der spillede vi over i Ringsted mod Ringsted, hvor vi så blev Danmarks mester. Ja. Og blev kort til over til at træne, kan jeg huske. Ja, det gjorde jeg. Ja. Og så var det begyndt 13. Ja. Var det tilfældigt, at det også skulle være kvindefodbold, at du skulle træne 13? Eller? Nej, det var Finn Brodersen, der var dameformand 1913 dengang. Han ringede til mig og sagde, at de havde lidt et projekt. Og så sagde han, hvad er det for et projekt? Jamen, de ville gerne starte noget kvindefodbold op i 1913, om det var noget for mig. Så spurgte jeg så ind til, hvad har I af spillere? Vi har ingen spillere, sagde han. Så det skal være helt for nul. Og så tænkte jeg, så rykkede jeg begge mine døtre det ud, og så gik vi i gang med at samle et hold sammen, og det blev jo også en kæmpe succes. Så vi rykkede jo fra CR2, dengang vi startede, og så helt op i første division. Og det gav direkte. Ja, det gav vi genklang hele året i København, for du kom til FB i København. Ja, det gjorde jeg. Jeg kom over og fik FB i elitdivisionen, som lå til nedrykning, og dem redte så for nedrykning i elitdivisionen, og så rejste jeg så hjem til Fyn igen. Ja. Og det blev så begyndt 13, og det var så en ny epoke som ja. Træner. Nu har du trænet kvindefodbold i mange år, og nu ja. Blev det herrefodbold ja. i begyndt 13. Var det en stor omvæltning? Nej, det var det ikke. Der er ikke en stor forskel. Det er der ikke. Er der altså ikke forskel på at træne herre og dame? Nej, der er noget mentalt i forhold til at snakke, at kvinderne vil vide mere uden for banen. Altså, men jeg tænker, at i dag, når jeg kigger på det i dag, så er der ikke en stor forskel. Det er der ikke. Nej. Og du blev også trænet OKS, og det lå vel også i kortene? Ja, det gjorde det. Jeg skulle tilbage til OKS, og
Og jeg nåede det også, og, jamen jeg nåede det at rykke ud med OKS, fordi at, jeg tog det over, for de lå i bunden af, eller håbløst sidst i Danmarksserien og med 6 point. Og jeg mener, de har tabt den sidste kamp, inden jeg overtog dem med 8-1, så det var en lidt umulig redningsplan, men vi var indstillet på, at de skulle rykke ud, og så bygge noget helt nyt op, og det gjorde vi så også i OKS. Og det kom jo også til at gå godt. Ja, det gjorde det. Det gjorde det. Også i Boldbro derefter? Ja, i Boldbro, det var også min gamle klub, jeg lige kom tilbage til, og der var jeg også i cirka et års tid, og dem rykte jeg også op med i Fynserien. Ja. Så. Men du, det var da også lærerigt, da du havde nogen over i Vejle Boldklub? Ja, i Vejle Boldklub, det var, jeg vil sige, det var det store spring for mig som træner, fordi at i Vejle Boldklub, der stod jeg ikke på egne ben som træner. Selvfølgelig havde jeg mit eget ansvar for det helt nye U23-hold, som vi lavede i Vejle, som var et projekt for at ræge de spillere, som egentlig lå, som ikke fik kontrakt i Vejle, eller fik kontrakt i et andet klub, og dem ville vi gerne samle op, og så bygge noget helt nyt op omkring dem. Og det gik jo rigtig godt, hvor vi så rykket op 4 år i streg, ja. Mm. Eller 3 år i streg. Men du prøvede også i en professionel klub, ligesom kom ind i et team, så, hvor du også var tæt på førsteholdet? Ja, det var vi. Jeg havde jo med reserveligaen at gøre, ikke? De førsteholdsspillere, som ikke fik kamp, og de bedste U19-ligaspillere, som ikke fik kamp, og de spillede jo så på det her reserveligahold. Og jamen, jeg var i del af en fantastisk trænerteam, som møder ind hver dag og har sparring, og den er uvurderlig, må vi sige. Ja. Også på den lange bane for mig nu, i forhold til, hvordan jeg selv er træner nu. Og i den her sæson har du så stået i spidsen for Lysing, som jo ligger oppe i Aarhus. Hvordan kom du i kontakt med Lysing? Jamen, Lysing ringede til mig en dag, jeg var i København, og så var der en ung spiller, faktisk en af deres legender deroppe, som har spillet flest kampe, som var anfører, så samtidig sportschef, og ringede til mig og spurgte, om jeg kunne være med til at lave en redningsplan for Lysing, fordi de her tabte 21 kampe i streg, nu var der til en, der skete noget deroppe. Og så sagde jeg ja, mens de lå i anden division, og de var jo ved at rykke ud. Så vi skulle hen og bygge noget helt nyt op, og samle dem op igen. Og det var selvfølgelig det var en stor mental opgave at samle dem op alle sammen. Men det er da hurtigt at få dem samlet op, og så lige pludselig har I jo klaret jer fantastisk godt i Danmarksserien med i oprykningskampen. Altså, er det kommet bag på dig? Ja, det er det faktisk. Vi skulle jo samtidig med, at vi skulle samle Lysing op efter 21 nederlag i streg, så skulle vi spille 5-6 nye spillere inde på holdet, helt unge spillere. Jeg må sige, at der var ikke engang nogen begyndervanskeligheder eller noget. Vi fra første dag 1 i træningskampen, der vandt vi. Og så kørte det lige derfra, så vi tabte 5 kampe, mens jeg har været i Lysing det år. Og det er vel også, nu har klubben jo i knæ, inden du tog det op, men det er vel generelt en god klub, og sund klub, Lysing. De har fostret mange dygtige spillere. Ja, Victor Fischer og Jønsson og Stage, som er i AGF. Bare for at nævne 3 af dem. Der er Kvist, som spiller i Horsens, ikke, som er Lysing-dreng. Så de spytter masser af talenter ud, og der er rigtig mange på vej derop. Altså, det er en kæmpe klub, IF Lysing. Og det var også kun på grund af afstanden, at jeg stoppede, for jeg så var jeg fortsat i Lysing. Ja, for du græder vel med det ene øje, for det er måske en klub, som kan blive en god divisionsklub kommende år. Jamen, det er det helt sikkert. Jeg regner helt sikkert med, at man ser meget mere til Lysing i fremtiden. Mm-hmm. Det gør jeg. De vandt på kælfinalen i U17, de vandt på kælfinalen for U19, imod alle de her ligamandskaber, så der er masser af talenter på vej. Det er jo Danmarks 4. største klub. Når vi sådan ser på din trænerkarriere indtil nu, så har du meget med, at du er kommet ud til klubber, som har nået bundniveauet, altså, hvor du skal være med til at samle klubben op. Ja. Er det bevidst? Er det noget, du godt kan lide, eller er det tilfældigheder? Jamen, jeg tror, det er tilfældigheder, og så her de sidste par gange, der har det så været. Altså i Vejle, der skulle jeg ikke samle noget op, men jeg skulle være med til et helt nyt projekt, og det tiltalte mig. Da de så ringer for Lysing, så bliver det igen det her med, at jeg skal samle noget op, som det har været i mange af de andre klubber. Så jeg tror, at de andre klubber har kigget lidt på mig som sådan en redningsmand, der kan gå ind og sige, okay, ham her har vi brug for i forhold til at bygge det nyt op. Men ja, altså, det er tilfældigt her, at det er blevet sådan. Ja. Og så er det altså blevet B1909, og nu holder vi jo her omkring sommerpausen, men det bliver vel spændende at komme i gang i den gamle hæderkronede klub, Nia, som du selv har spillet i. Ja, det gør det. Jeg glæder mig. Vi arbejder med to planer derude, ikke? Vi arbejder med en kortsigtet og så en langsigtet plan, og den kortsigtede plan, det er selvfølgelig, vi skal rykke op så hurtigt som muligt. Vi starter med minus 9 point i Albaniserien.
Men vi skal arbejde knaldhårdt, vi skal bygge en god struktur op i klubben, og så på den lange bane, så skal vi selvfølgelig tilbage i divisionsfodbold, hvor jeg ser 1909. Er det sådan en tanke, du har, eller er det også på ledelsesgang, når man siger, jamen, vi vil gerne være divisionsklub igen? Jamen, det er helt klart på ledelsesgangen, at de gerne vil det i 1909. Det er jo en stor ulmende klub, og jeg ved godt, at de mange år har ligget sådan lidt med en vis del i vandskorben, men altså, nu er de nede rundt igen. Der er en helt ny trup på plads, hvor alle har givet tilsagn om, at de bliver i klubben. Og det er det, vi skal frem til, det er, at vi har spillere i klubben, som spiller med hjertet. Vi får et godt anhold, som spiller med hjertet. Vi har ansat Jan Jensen, som skal køre vores U17 og vores U19 op. Så der er masser af dygtige kræfter i gang i klubben i øjeblikket, som arbejder langsigtet. Det er det, der er vigtigt. Og det er vel også det, der skal til, at I ligesom skal holde en fast stamme på jeres første anhold, og at I kan få et par nye spillere sådan år efter år? Ja, lige nøjagtigt. Altså, der er mange trænere, der, når de starter en ny klub, de henter en 5-6 spiller, og så smager man den trup, der er der. Det er vigtigt, at jeg synes, de har gjort det rigtig godt i Danmarksserien. Og når de nu har givet tilsagn om at blive alle spillerne, så er det vigtigt, at vi bygger det nye op omkring dem. Og så tilføjer vi sådan lidt dygtige kræfter. Hvad skal man sige? Vi henter spillere ind til startelveren, hvis vi henter noget. Og så siger vi selvfølgelig ikke nej til spillere, som kommer af sig selv. Men vi går ikke ud og kontakter spillere og siger, kom nu til 1909, fordi nu kører vi noget nyt. Altså, det skal virkelig være spillere, som går ind og kan bidrage med noget, hvis det er det, vi skal spille 1909. Tør du at sætte sådan en tidshorisont på, nu hedder det Albanien-serien, altså Fyn-serien, tør du at sætte antal år på, hvornår I 9'eren skal være divisionsklub igen? Ja, jeg vil sige 5 år, så er vi divisionsklub i 1909, mm-hmm. hvis vi arbejder på en lang bane. Ja. Så, og det er jeg ikke bleget for, og jeg har det sådan, at nu at de sidste par klubber, jeg har været i, der har vi sat store krav til spillerne. Og vi har også sat store krav til både træner og leder og bestyrelse. Og det er vigtigt, at man i klubberne ikke siger, at vi vil gerne redde os. Det var det som, da jeg kom op til Lysing, efter at have tabt 21 kampe i streg, så sagde de til mig, at vi skal redde os for ikke at rykke ud af Danmarksserien, fordi det er hele i opløsning. Så sagde jeg, nej, det skal vi ikke fortælle spillerne. Vi skal i anden division igen. Vi skal sætte krav til spillerne. Og på den måde så får vi også flyttet spillerne mentalt op i hovedene, at nå nogle resultater, i stedet for at redde. Det virker. Der er mange klubber på Fyns, Danmarks anden divisionsniveau, som har store problemer med deres anden hold. Ja, nogle trækker nærmest deres anden hold i serie 1 og serie 2. Ja. Det er vel også vigtigt. Er det noget, I vil satse på? At have nogle gode trænere til dem, der er 16-18 år, og også anden holdsspillere? Helt sikkert. Der er ikke noget godt første hold, uden at have et godt andet hold. Altså, så klubben, vi skal have bygget ordentligt op ude i 1909. Og det er også det, jeg siger, at hvis vi skal rykke op, som vi skal, så skal klubben følge med. Og det vil så sige, at og det gør vi jo kun, hvis vi bygger op benedefra, både med U17 og U19, og selvfølgelig også vores trægehold og vores andet hold. Mm-hmm. Så det hele, det følger med. For ellers så får vi igen det her store spring, hvor det ene hold ligger måske i Danmarks eller anden division, og så vores andet hold ligger i serie 2. Vi skal have det hele med. Ja. Så vi kan pille spillerne for vores anden hold, eller for vores U19, når der er vi mange spillere. Nu var du jo kendt som en virkelig fighter og kæmpe hårdt, da du var spiller, og en virkelig målfarlig herre. Kæmpe hårdt, når du var på banen. Hvilken trænertype er du? Jamen, jeg tror, jeg er en hård træner. Jeg sætter store krav til spillerne, og samtidig så er jeg også er jeg altid i godt humør, når vi mødes til træning. Med snif af en masse nye taktiske elementer i forhold til, jeg har været i Vejle og i Lysing her på det sidste, hvor vi har trænet meget, meget anderledes. Og udover at du ligesom er den hårde træner, så vægter du også meget, at ligesom spillerne skal have noget tilhørsforhold til den klub, som I har et fælles ansvar for? Ja, det er, altså når vi spiller i 1909, og det har jeg også, da jeg var i Vejle, der har jeg sendt spillet ud af Vejle Boldklub, jeg har også sendt spillet ud af Lysing. Fordi de ikke spillede med hjertet, og det er vigtigt, at man brænder for den klub, man spiller for, at man virkelig offer sig. Mm-hmm. Så, og i 1909, der skal man gøre sig fortjent til at spille. Det. Når du så er ude og har et trænerjob, som du har haft igennem de seneste mange år, tænker du så fodbold døgns 24 timer? Ja, det gør man som træner. Jeg tror ikke, der er en stor forskel på at træne et U12-hold eller være seniortræner. Ja, man bruger den samme tid på det. Det er uden mig inde i hovedet hele tiden. Nu har jeg heldigvis med 4 dejlige børnebørn, som kan få mig lidt væk fra fodbold en gang imellem. Mm-hmm. Men de er jo også begyndt nu at spille lidt fodbold, så vi er jo en kæmpe fodboldfamilie, så
Vi snakker meget fodbold i vores familie. Ja. Det gør vi. Går du meget op i det, så du er også ude at se jeres modstandere, eller vægter du meget, at vi skal selv klare vores egne problemer? Jeg vægter meget vores egen spillestil og vores eget udtryk. Jeg har arbejdet utrolig meget, mens både mens jeg var i Vejle og mens jeg er i Lysing, det her med at have et ens udtryk på fodboldholdet. Og hvis man retter for meget ind i forhold til modstanderne, så får man ikke det rigtige udtryk, som man egentlig har som meget fodboldhold. Så jeg ser ikke de andre fodboldhold ret meget. Altså, fodbold har betydet meget for dig. Ja. Hvad har været de bedste oplevelser for dig? Skal vi starte med som træner? Som træner? Ja, det er svært. Altså nu, de sidste 15 år, der er jeg rykket op 12 gange. Så, og ved oprykning, der siger jeg, at det er den største oplevelse. Men det er svært at sige, hvad den største oplevelse som træner egentlig er. Altså vi havde, nu er det selvfølgelig på den korte bane, der kan jeg huske tilbage på i sommer, da vi mødte Hobro, hvor vi ved at slå Hobro fra Superligaen ud af pokalen med Lysing. Hvor vi brænder en kæmpe chance i overtiden, hvor vi kan score til 2-1, og så går de op og score på næste angreb, til, hvor de så går videre. Og det var en kæmpe kamp for både for mig og for Lysing. Så det er nok den, der står som det nærmeste lige nu. Ja. Og da du selv var spiller på banen? Jamen, da jeg selv var spiller på banen, der vil jeg så sige, at da jeg spillede i Oberhausen, og slog vi Bayern München nu 3-2 i pokalturneringen. Mm-hmm. Og hvor jeg selv scorede de sidste 2 mål efter, var bagud med 2-1, og jeg scorede begge målene på Junghans, jeg husker ham. Men, jo, Junghans. Ja, Olaf Thun blev skiftet ud, ham spillede over før, så der, ja. Og det var en kæmpe stjerne dengang. Ja. Og så, mange tilskuere på lægterne? Ja, der var fuldt hus, cirka, jeg tror, der var 40.000. Ja. Og så store oplevelser som spiller, der vil jeg sige, de kæmpe store lokalopgør, jeg har haft på Odense Stadion, både mod OB, mod OKS, og for OKS mod 1909. Ja. Altså, jamen, jeg har spillet på Odense Stadion for fulde huse rigtig mange gange, og det er jo oplevelser, man aldrig glemmer. Ja. Nu stiller jeg måske et lidt frank spørgsmål, John. Du har haft stor succes som fodboldspiller, scoret mange mål i dansk topfodbold, og også i Tyskland i Oberhausen. Er du noget at blive rig på at være professionel spiller, eller er du lige overgangen for tidligt? Jamen, det skulle have været i dag. Man skulle have lavet alle de mål. Ja. Altså, ja. Så var jeg jo blevet mange millionærer. Nej, jeg er ikke blevet rig pengemæssigt, men jeg er blevet rig på alle de oplevelser, jeg har fået, og alle de venner, jeg har fået i fodboldens verden. Mm. Det har været sådan, at nu har jeg været træner i København, jeg har været træner i Vejle, jeg har været træner i Lysing, og så alle de steder i Odense. Og hver eneste gang, man skifter klub, så stifter man nye bekendtskaber. Man får nye nære venner, så jeg har utrolig vennekreds i hele Danmark. Kæmpe berøringsflade også. Ja, det har jeg, og det kan jo ikke måles op i penge. Det kan det ikke. Og vi skal se dig i fodboldtrænertøj i mange år fremover? Ja, i hvert fald i 1909. Jeg har skrevet en 3-årig kontrakt, og så må vi se. Jeg tror, den bliver længere. Og dine ambitioner, det er vel et kæmpe ønske at få sin gamle klub op som divisionsklub. Det må være noget af det største for dig, vel? Ja, det vil jeg. Altså, det er helt sikkert. Altså, der er så mange tidligere 1909-fans, men nuværende 1909-fans, som har kontaktet mig, og de brænder for, at 1909 skal komme tilbage. Og det kunne jo være sjovt at begynde at få nogle store kampe igen for 1909. Ja. John Andersen, det var hyggeligt at snakke med dig. Tak fordi du kom ind i studiet, og held og lykke med 1909 det kommende år. Kommer du vel ud senere, Bold? Ja, det skal vi selvfølgelig. Ja. Og hermed er sporten slut for denne gang. Jeg er klar med en ny gæst her i TV-studiet igen i næste uge. Det var ordene herfra. Vi siger tak for nu, og på gensyn.